Nej. I skal dreje rundt. Dreje rundt. Jørgens, urtiv, stormestil ind og stik mig lige der. Nu burde det være, okay. Nej, overhovedet ikke. Mere. Dreje rundt. Kom ned. Jeg drejer rundt. Stop. Det går så stærkt. Dreje rundt. Stop. Nej, mere. Okay, vi går ind nu. Vi er all in. Stop! Jule! Jeg er ikke for en tip. Vi skal få en